hedder Louis. Jeg er rigtig vild med mountainbike. Vi er taget til, til Langesø 5KF, og der er nogle rigtig fede hop, og jeg vil starte med, vi er taget helt op til toppen, og jeg vil starte med at køre lidt rundt på pumptracken og wallriden, der er om på den der side. Så vi ses! Og jeg er rigtig vild med mountainbike. Vi er taget til Glamsbjerg Bikepark, og vi er taget i den her. Og vi skal i dag, så skal vi ud og prøve at hoppe helt over her. Og så skal vi bare give den fuld gas der op fra. Det er nemlig meget, meget stærkt hop, så man kan